Lad os lige rejse os op, selvom vi lige har sat os ned. Gud, vi takker dig, fordi at du har kaldt os sammen her, hver især, som en kirkefamilie. Og på trods og på tværs af, hvad vi kommer med, og hvad vi oplever, på trods og på tværs af vores sårbarhed og vores sår, af alt, hvad der sker, så står korset tomt. Og du er den opstandne Kristus, som møder os. Og det vil jeg gerne takke dig for. Tak for oceaner og håb. Og i de mængder, vi kan klare, beder vi om, det drypper over os. Så kom Helligånd og gør dit værk i os. Jeg beder dig for brudte relationer, som en fik et indtryk af, da vi bad for mødet her i dag. Her vil du hele brudte relationer. Og vil du også gøre sådan, at vi kan rykke tættere sammen som kirkefamilie. I den her uge rykke tættere sammen i bussen, som en anden fik et indtryk af her. Så gør noget ved os og i os, hver især og sammen. Og vi takker dig for, at du er opstanden, og du møder os. I Jesu navn. Amen. Ja, så må jeg gerne sætte jer ned. Jeg vil gerne starte med at sige godmorgen. Hvor ser I friske ud? Det var da helt voldsomt, som lyset skinner fra jeres ansigter. Man skulle tro, I har været på bjerget og snakket med Gud her for morgenen. Det har jeg måske også. Jeg hedder Simon, og jeg er fra en kirke, der hedder Roskilde Vineyard, som er en vidunderlig kirke, lokaliseret i Roskilde, downtown, og som fra 1. august mangler en ny ledende præst, og det er måske en, som du kender. Så hvis du ringer til alle dine ledende præstevenner, som er derude, og som går rundt med et kald, så lige prik dem på skulderen. Derudover så har jeg også glæden af at skal være jeres mødeleder i dag. Og det betyder, at i den næste tid her, så skal vi dele lidt informationer om nogle ting, der kommer til at ske i dag, og også her på lejren. Og den første, vi skal byde velkommen til, det er Annika. Godmorgen. Og dejligt at se jer. Jeg håber, I har sovet godt. Og alt det der, det har vi vel ikke i regnen. Det er dejligt. Jeg har bare lige nogle praktiske informationer. For det første, lidt programpunkter til i dag. Hver eneste dag før mødet, både formiddagsmøde og aftenmøde, der er det muligt at komme herind og være med til at bede for mødet og for dagen. Så det sker klokken 9, og det sker klokken 19, og det er over i det her område, så det er bare meget velkommen til at være med til. Når vi serverer kaffe herude om morgenen, så sælger vi også croissanter, så det vil jeg bare ikke gøre opmærksom på. I må gerne tage en, men det koster 7 kroner, og der står et MobilePay-nummer på et skilt derude. Til frokost er der jo ikke noget fælles spisning, men der er nogle rester, og det er man velkommen til at komme ud og købe os ude i køkkenet. Det koster 20 kroner, hvis man tager noget, og der er jo bare indtil der ikke er mere. Derudover har vi i år også fået en foodtruck, der kommer til frokost. Det er jo mega lækkert, og han sælger mad til os. Og i dag vil der være burger og hotdogs og pomfritter, så der er muligheder for at få noget lækkert at spise. Yes. Og så skal jeg sige, at den elevator, der står herude, den må man ikke bruge, medmindre at man har brug for det. Der har været en lille situation i dag, hvor nogle børn sad fast derinde, og det er jo ikke rart for nogen. Så lad os bare lade være med at bruge den, og hvis I ser nogle børn på vej derhen, kan I jo lige sige, hov, vi leger nogle andre steder. Tak. Og så som afsluttende bemærkning, husk jeres praktiske opgaver i dag. Yes.
Gør det godt, og så er det Medeline, der skal sige lidt. Godmorgen. På torsdag er der mulighed for bøn, der er også mulighed for bøn, for dåb, hernede ved søen kl. 16. Det er absolut en festdag. Hvis nu, at du går og tænker, at Gud han taler til dig om dåb, så vil vi rigtig gerne opmuntre dig til at tale med din præst, hvis ikke du allerede har gjort det. Og så kom og tag mod til dig og vær med til det. Hvis du tænker, når der er til at sige, at jeg skal døbes på torsdag, så vil vi meget gerne opmuntre dig til at være med til det her dåbsundervisning, der også er på torsdag kl. 13. Det kommer til at foregå op i konferencelokalet oppe på højskolen. Ja. Yes. Så kom glade og gerne. Yes. Så vil vi gerne præsentere Katrine Juhl Scherke. Tak for det. Lige om lidt skal vi på børnecamp. Jeg skal bare lige høre, er der nogle børn her, der godt vil på børnecamp? Kan vi lige høre? Ja, kan vi lige høre? Er her nogle børn? Ja, skal vi på børnecamp? I må gerne råbe. Ja, okay, godt. Det skal vi lige om lidt, når jeg er færdig med at snakke. Fordi de voksne skal lige høre alt muligt først. I lukker bare ørerne, de voksne hører efter, så går vi lige om lidt. Vi har 3 grupper på børnecamp. Vi har de 2-3-årige, som hedder mikro. De skal have en forælder med, og de følger efter dem i de lyserøde veste og går ud af døren her og rundt om hjørnet og ind i et rum derom bagved. Og så har vi de 4-9-årige, som hedder Midi. I følger med os i de blå veste over på højskolen på første sal. Og der skal jeg sige et par ting. Hvis man er 4, 5 og 6 år, så skal man hentes. Nej, hvis man er 4-5 år, så skal man hentes. Og vi slutter 11:30. Hvis man er over 6 år, så må man gerne selv gå, hvis man har lavet en aftale med ens gruppeleder. Og det er altså ikke nok, at ens barn selv kommer og siger, min mor og far siger, at jeg gerne må gå. I skal have lavet en aftale, så derfor er I lige nødt til at gå med over og sige til gruppelederen, at det er okay, at jeres barn går. Og vi slutter også 11:30, men vi har sådan et, du kan godt blive hængende og lave noget krea og sidde og dimse med noget Lego og sådan noget indtil 12. Så der er lige sådan et vindue der. Så det må du lige aftale med dit barn, hvornår det bliver. Og så har vi vores tweens, som er dem, der skal i 4., 5. og 6. klasse efter sommerferien, som er oppe på første sal, heroppe i tweensrummet. Det ser ud, som om de måske er allerede gået. Er I allerede gået? Nej, I er her. I er der. Fantastisk. Ja, og dem regner vi med, at de kan selv finde ud af at finde hjem og sådan noget. Så det håber vi også, at I synes. Er der noget, jeg har glemt? Det er jo svært for Simon at vide, om der er noget, jeg har glemt. Jo, der er en ting, jeg vil sige, det er, ligesom vi snakker om håb herovre i den store sal, så skal vi også på børnecamp i den her uge snakke om håb. Og det gør vi på alle mulige helt vildt meget sejere måder, end de voksne gør. Vi leger, og vi snakker, og vi spiser snacks, og vi laver kræer, og gennem alt det, så møder vi Gud og snakker om håb. Så jeg synes, at hvis nu du er en voksen, som har et barn, så kunne du måske, når dagen er slut, eller i løbet af dagen, lige sige, hey, hvad har du egentlig lige tænkt på omkring det der med håb og Gud i dag? Og så fortælle dem, hvad du har tænkt på, og så kunne det være, at vi alle sammen kunne lære noget af hinanden. Så nu er det tid til, at vi går. Der foregår forskellige ting i eftermiddag, når man har spist frokost og stået og høvlet pølser ned herude. Efter man har gjort det, så kan man gå til forskellige seminarer.
og der er en bred vifte af virkelig spændende seminarer i dag, og dem kan I læse lidt mere om, hvis I går ind på hjemmesiden, på Sommercamps hjemmeside. Og alle seminarer, de foregår over i højskolen, minus et enkelt, som er herinde. Jeg ved ikke, om der er en masse flere kommentarer så knyttet til de enkelte seminarer, for I kan se detaljerne inde på hjemmesiden. Til gengæld vil jeg gerne sige lidt om nogle af de eftermiddagsaktiviteter, som skal være i dag. Og det er sådan, at der 15.30 er en børnefestival. Det er jo fedt. Og det ved jeg i hvert fald, at jeg har et par stykker, som glæder sig helt vildt til. Det er vist noget med ansigtsmaling og hoppeborg, og der bliver gang i den. Og en lille challenge kunne være, at voksne jo også kan blive malet af ansigtene. Kunne man sætte gang i sådan en? Er der stemning for det? Okay, alle voksne går ned, og det er da ikke helt vildt stemning for, okay. Så, men det er fair nok. Det kunne bare være sjovt at komme til aftenmøde alle sammen, så er det bare sådan, der går en vampyr derovre, og der går en... Okay, tænk over den. Så har vi snak og snack, som foregår i caféen her også. Det er også en ting at glæde sig til at møde nye mennesker der. Og til sidst så er der også samling for nye camper, som vist nok også er i caféen eller det område der. Så der kommer til at ske nogle rigtig spændende ting i dag. Glæder jeg til det. Nu er det en glæde at invitere dagens taler op. Og Anne, du må gerne komme herop. Anne Valsø, hun er et enormt kærligt og elskeligt menneske. Hun er uddannet sociolog fra RUC, og så er hun mor til Ellie og Vega. Hun er gift med Simon, og så er hun med til at lede Aarhus Vineyard, også med hendes mand. En kirke, som de plantede for, vi tror nok, 7,5 år siden, at Aarhus Vineyard har på banen. Det er jo fantastisk. Så er Anne derudover en veteran af en vineyarder i Danmark, og det er jo også bare fantastisk. Så nu vil vi overlade mikrofonen til Anne, og inden vi gør det, så vil jeg lige bede en kort bøn for dig, Anne. Vi takker dig, fordi at du, Gud, må tale til vores hjerter igennem det, som du har lagt Anne på hjerte. Jeg takker, at du, som er håbets Gud, må tale til os. I Jesu navn. Amen. Tak. God formiddag alle sammen. Først og fremmest vil jeg bare lige sige, sejt gået. I er kommet igennem næsten det første døgn af den her camp. Det er altså virkelig værd at klappe jer selv på skulderen. Det er ikke noget at kimse af, det her med at bare have pakket til den her uge. Nogen, der også synes, at det var et bjerg at komme over. Yes. Det er jo også bare generelt rimelig overvældende, og sådan skulle være på camp. Der er jo dels rigtig mange mennesker, man sover ikke i sin egen seng. Og så er der faktisk også det her med, at man går ind i sådan et åndeligt, intenst rum, hvor vi lovsynger, vi beder, og vi får en masse input af Gud sådan flere gange om dagen. Ikke? Og for mig selv, nu har jeg jo en veteran, som Simon siger, det var da et dejligt ord. Jeg føler mig lidt gammel, men det er jeg også. Jeg har været på min del camps, vil jeg sige. Men jeg skal altid lige lidt over sådan et punkt, hvor jeg sådan tillader mig selv lige ikke at elske det hele, der foregår på sådan en camp her. Jeg tillader mig selv lige at tjekke lidt ud en gang imellem, og sådan lige prøve at rumme mig selv. Og nogle gange, så er det bare faktisk helt okay at misse et møde, og sidde et sted med en kop kaffe, måske med en ven, og så bare lige være til stede der. Fordi sådan er det heldigvis i Vineyard. Ikke? Det er ikke det, der foregår på scenen, der er det vigtigste. Det er faktisk det, der sker i vores hjerter sådan en uge her. Så skal vi ikke bare lige aftale, at vi lige starter med at bare sådan lige sænke skuldrene lidt. Lige sådan, bare lige trække vejret dybt, og sådan lige ånde ind og sige, hey, det er sejt, jeg er kommet hertil. Jeg er her, det er godt, ja.
Og så takker vi Gud for, at vi er sammen med en masse gode mennesker, at der er kaffe i rigelige mængder, og at Guds nærvær allerede er her. Og du kan også lige læne dig over til din nabo og sige, godt gået, godt du er her. Yes. Det synes jeg var lige lidt vigtigt at få på plads. Ja, men temaet på den her camp er jo det her med håb, ikke? Et håb, der er stort nok. Og jeg ved ikke, hvordan I lige har haft det med det her tema. Jeg ved ikke, hvor meget jeg har tænkt over det. Jeg har selv tænkt sådan, håb, det er jo dejligt, ikke? Det er jo sådan, det er godt at være håbefuld. Det er positivt, skulle man umiddelbart mene. Men jeg må indrømme, da jeg sådan skulle gå og forberede mig til det her, og tale med Gud om, hvad jeg skulle tale om, i forhold til det her med håb, så synes jeg faktisk ikke, det var så nemt. Det her med at håbe, det har ikke faldet mig nemt de sidste par år. Og på et tidspunkt, mens jeg gik og snakkede med Gud om det her, så kom der sådan en larmende studentervogn forbi. Og jeg kom til at tænke på mig selv, dengang jeg var student. Der havde jeg virkelig kæmpe håb for fremtiden. Der var ikke rigtig de store begrænsninger. Jeg tænkte, jeg skal bare derudad, og jeg havde sådan en lejlighed, der stod og ventede på mig i København. Og så var der ikke noget, der hed fremdriftsreform, så jeg havde bare sådan årevis til at bare finde ud af, hvad skal jeg med mit liv? Jeg kunne bare rejse og feste og fyre mine penge af og være super uansvarlig sådan længe endnu. Det var fedt. Og dengang så var der heller ikke særlig mange måder at skulle iscenesætte sig selv på nogle steder. Min mobiltelefon, den så sådan her ud. Ja. Og det var virkelig state of the art, ikke? Jeg var faktisk den første i min gymnasieklasse, der havde fået en mobiltelefon. Det var sådan lige lidt smart, ikke? Og billeder, det var jo sådan nogle, man skulle fremkalde. Og online, det var noget, man var, når man gik ned i computerlokalet og skrev en e-mail, eller på en online café. Er der nogen andre, der kan huske, hvordan det var? Yes. Skide godt. Min studenterkørsel, det var også før 9/11. Så terror i verden, det var slet ikke en ting. Der var fred, sådan pretty much. 90'er opsvinget, det kørte bare derudad, og det var længe før finanskrise og arbejdsløshed. Det var ligesom bare ikke rigtig en option, så der var bare masser at være håbefuld omkring. Det var nemt at have håb på den her studentervogn. Og jeg havde masser af håb for mig selv, masser af håb for verden. Verden var et dejligt sted. Det kunne godt være, at der godt kunne ske nogle ting, der gjorde lidt ondt, ikke? Men sådan grundlæggende, så gik det hele bare i den rigtige retning. Der var håb for fremtiden. Men nu, jeg synes, det er en anden sag nu. I hvert fald for mig. De sidste 5 år, de har uden sammenligning været de hårdeste i mit liv. I mit ægteskab, i min nærmeste familie og venner. Der har været så nogle mørke og sindssygt svære ting at komme igennem. Der har været store tab. Mennesker meget tæt på er gået igennem umenneskelig smerte. I Aarhus Vineyard har vi haft vores kampe. Vi er blevet ramt. Flere i vores fællesskab. I vores kirkebevægelse har vi fået nogle virkelig gode slag. Den mentale sundhed i vores samfund er under pres. Ude omkring os, der var der lige en pandemi, ikke, som blev afløst af en krig i Ukraine, som nu er toppet op med en krig i Gaza. Vi skal ruste os til krig, siger vores forsvarsminister, og vores naivitet, som herskede faktisk over en ret bred kamp, dengang jeg blev student, den er virkelig blevet gjort til skamme. Og det her med at være håbefuld, det er faktisk svært. Det er rigtig svært. I hvert fald, hvis man skal basere det på samme ting, som jeg og rigtig mange andre gjorde dengang. Og det er måske det, der er kernen i det her med håb. Spørgsmålet er, hvad vi skal have vores håb i. Hvad vi skal basere vores håb på, før vi kan svare på, om der er håb nok for os selv og for den her verden. Og de sidste par år, hvor jeg har haft rigtig svært ved at finde håbet, og ikke mindst at skulle tale om håb, så har jeg virkelig fundet trøst i flere af de fortællinger, der er i Bibelen, om mennesker, som præcis ligesom mig, ser på omstændighederne og bliver hyldet ud af den, som oplever dyb smerte
og ikke ved, hvordan de så skal forstå den smerte, og hvad Gud prøver på at sige midt i den smerte. Og særligt i de fortællinger, som foregår lige efter påske, hvor Jesus rent faktisk er opstået, men alle er meget forvirret og ved ikke, hvad det skal betyde, midt i deres kaos og deres smerte og lidelse. I de historier, der har de hjulpet mig til at finde håb, der er stort nok. Så det skal vi dykke ned i dag. Den fortælling, vi starter med her, den foregår nogle dage efter, at Jesus er død og opstået igen. Dem, der har fulgt Jesus, de er simpelthen på den anden ende, for der er så meget, der har forandret sig, og der er virkelig meget, de skal forholde sig til. For det første så er der Jesus helt utrolig brutale død. Det må have været ekstremt traumatiserende at være vidne til torturen, ydmygelsen, folks vrede, smerten Jesus gennemgik, det had, der har hersket. Det må have været så grimt og forfærdeligt at være vidne til. Så har der været alle reaktionerne rundt omkring Jesus. Nogen havde jo forrådt ham, nogen var stukket af, andre de var blevet, nogen havde set det hele, andre havde kun fået det refereret, og deres indbyrdes relationer må have været så prøvet. Jeg kan lige se for mig, hvordan de sådan har siddet og diskuteret, hvornår at Judas begyndte at arbejde sammen med farisæerne og bagklogskabens lys. Hvornår var det, han vendte sig mod Jesus, ikke? Og må ikke også, der er nogen af dem, der har forrådt Jesus, som sidder der tilbage og må forsvare, hvorfor de forsvandt, hvorfor de ligesom var skredet, da det hele var ramlet. Og de må have skammet sig så meget, ikke? Og oven i det, så har de været vildt bange, tror jeg. Bange for fremtiden og hvad der skulle ske med dem. Både det her med ikke at skulle lide samme skæbne som Jesus, men også faktisk bare helt banalt. Hvordan skulle deres liv nu se ud? Nu hvor de ikke havde en hverdag sammen med Jesus, de ikke skulle slide Israels veje tynde sammen, hvad skulle de så foretage sig? Bare i morgen? Og så er der det her allerstørste, kæmpe overdøvende spørgsmål om opstandelsen. Var Jesus overhovedet opstået? Og hvis han var, hvad skulle det så betyde? Fordi selvom Jesus han havde talt om, at han skulle dø, så var der ingen rigtig, der havde fattet, hverken han skulle dø eller opstå igen. De var bare taget totalt på sengen, ikke? Så der har været sindssygt meget at processe, altså helt ustyrligt meget for de her disciple efter påske. Deres verdensopfattelse er blevet vendt fuldstændig på hovedet. Og det er der, vi kommer ind i historien, og jeg læser fra kapitel 20 i Johannes evangeliet. Thomas, også kaldet Didymos, en af de 12, havde ikke været sammen med dem, da Jesus kom. De andre disciple sagde til ham, vi har set Herren, men Thomas sagde til dem, hvis jeg ikke ser navlemærkerne i hans hænder, og stikker fingre i navlesmærkerne, og stikker min hånd i hans side, så tror jeg det ikke. 8 dage efter var hans disciple atter samlet, og Thomas var sammen med dem. Der kom Jesus, mens dørene var lukket, og stod midt i blandt dem og sagde, fred være med jer. Derpå sagde han til Thomas, ræk din finger frem, her er mine hænder, og ræk din hånd frem, og stik den i min side, og vær ikke vantro, men troende. Thomas svarede, min Herre og min Gud. Jesus sagde til ham, du tror, fordi du har set mig. Salige er de, som ikke har set, og dog tror. Jeg ved ikke, hvor meget I kender til disciplen Thomas, eller hvad I lige synes om ham, men dengang jeg voksede op i kirke, så var han ikke den fede disciple. Og hvis du nu ikke er vokset op i kirke, så synes du måske, det er mærkeligt og underligt at have en barndom, hvor man tænker over, hvem der er de fede og de ufede disciple. Men sådan var det altså der, hvor jeg voksede op, der blev man præsenteret for en hel masse historier og karakterer i Bibelen, og så var der ret meget, der prøvede sådan at handle om, hvem var good guys og hvem var bad guys. Hvem vil man gerne ligne, og hvem vil man helst og slet ikke ligne. Der var for eksempel Daniel i Løvekuglen, han var sådan en Gud med kæmpe tro på Gud, midt i et eksil, og han var klart godt en god en at ligne, ikke? Så var der Esther, hun var sådan en, der kæmpede mod alle odds for sit folk, ikke? Og hun var smuk, så hende ville man også gerne ligne.
Og så var der selvfølgelig også den barmhjertige samaritaner, ikke? Sådan, ja tak, ham med super good guy, ikke? Ham vil man gerne være. Så var der så også de andre. Kain, der dræber sin bror Abel. Goliat, den der store fætter, som trash-talker Gud. Judas, der forråder Jesus. De er sådan i kategorien very bad guys, ikke? Dem vil vi ikke ligne. Giver det mening? Yes. I alle de her fortællinger, så var der nogen, man synes var fede, og dem, man ikke synes var fede. Og så var det, man hørte om Thomas. Men det var jo ikke bare Thomas, vel? Det var tvivleren Thomas. Og der var bare ikke så meget at rafle om, vel? Det var ikke super fedt at være tvivleren, vel? Tro, super. Tvivl, not so much. Og udover Judas, så var han den disciple, man bare ikke gad at være. Og i løbet af min opvækst, så oplevede jeg, at det her med at tvivle i det hele taget, det var noget, man bare skulle holde sig langt fra. Tvivl, det var virkelig troen og håbets modsætning. Tvivl hørte ikke hjemme hos nogen, der troede på Jesus, vel? Og Thomas, han var også bare sådan alt for negativ. Han havde ligesom ikke, han var ikke en, der troede på rigtigt, hvad de andre sagde. Han var skeptisk, han stillede spørgsmål. Og i den kultur, hvor jeg var vokset op i, der var det faktisk overhovedet ikke cool med spørgsmål. Skeptikere, det var så nogen, der var lige sådan på nippet til at falde fra i troen, ikke? Og i det hele taget, så det her med at være positiv og glad, det var vigtigt. Man skulle ikke hænge sig noget i dårligt, der måske var sket, noget der gjorde ondt. Man skulle ligesom tro, ikke? Man havde jo et evigt håb, og det skulle man holde fast i. Og det skulle man glæde sig over. Og man kunne endda måske lige få citatet, glæd jer altid i Herren. Jeg siger, er der glæd jer. Og Thomas, han var ligesom bare ikke glad nok, vel? Jeg har taget sådan et billede med af den her situation med Thomas, som er afbildet af maleren Carl Bloch. Ja. Og det hænger på altertavlen i Ugerløse, sådan et sted på Sjælland. Det er malet i slutningen af 1800-tallet, og det er faktisk et af de mest kendte og brugte malerier i verden af den situation, vi lige har læst om, med den vantro Thomas. Og det her maleri sammen med Carl Blochs andre religiøse malerier, det havde sådan en kæmpe impact på, og stadig har i kristne kredse, mest i USA. Det er faktisk tit udlånt til Over There. Og man mener faktisk, at Carl Bloch og hans malerier, de har virkelig haft stor betydning for, hvordan vi fortolker vores Bibel. Så prøv at se, hvordan det her udspiller sig på maleriet. Thomas, han er faldet på knæ. Han ligger og kigger ned i gulvet. Det virker som om, han skammer sig. Han er slået af Jesu autoritet. Og Jesus står der og kigger ned på Thomas. Sådan lidt irriterende mine, ikke? Jesus rører ikke ved Thomas. De disciple, der står bag ham, de er også på afstand af dem begge to, og der er ikke rigtig nogen kontakt mellem dem. Og det illustrerer faktisk meget godt, hvordan jeg har det og så på Thomas dengang. Hvordan jeg var opdraget til at tænke om Thomas og alle Thomaserne derude, som nogen, der skulle skamme sig, ikke? Ligesom lidt urørlige på den dårlige måde. Nogen, som ikke var værdige, næsten engang til et blik. Der er sådan lidt en tone af på det her billede, sådan, Thomas, du burde da vide bedre, ikke? Se nu, se selv, du skulle da have håbet på noget af det gode, på det rigtige, ikke? Troede noget mere. Come on, Thomas. Der må jeg bare sige, den her forestilling om Thomas, den har jeg sgu fuldstændig omvendt mig fra. Historien om Thomas rummer det komplet modsatte af skam og irritation, irettesættelse og uværdighed. Det er fuldstændig omvendte af den her illustration, der i virkeligheden er på spil. Historien om Thomas rummer til gengæld noget helt utroligt vigtigt, og i særdeleshed i vores tid, som bestemt ikke er en morale om, at man skal lade være med at være som Thomas. Tværtimod så handler historien om at opdage, hvordan den tvivl og håbløshed og smerte, som Thomas rummer, som er helt ekstremt sigende for vores tid, og hvordan Jesus responderer på den. Først så skal vi lige dykke ned i, hvad det er, Thomas mener med det her. Hvis ikke jeg ser navlemærkerne i hans hænder, stikker min finger i navlemærkerne, og stikker min hånd i hans side, så tror jeg ikke. Umiddelbart så kunne man godt tænke, at han siger, jeg vil have bevis, hvis jeg skal tro. Men reelt handler det ikke om, at Thomas ikke tror Jesus.
For der var masser af mennesker rundt om Thomas, som ikke troede Jesus, som ikke fulgte ham eller lyttede til ham. Men det var ikke dem, Thomas var en del af. Han gik rundt med Jesus. Han fulgte ham, og selvom Judas og mange andre disciple der i påsken var stukket af, da Jesus var blevet fanget, der blev Thomas der. Han troede Jesus. Så det handlede faktisk ikke særlig meget om bevis. For han havde rørt ved de navlemærker. Nej, undskyld. Ja. Det handlede ikke om bevis. Som man godt kunne tænke, at Thomas han gerne ville røre ved de her ting. Det handlede snarere om et udtryk for dyb håbløshed, for dyb sorg, for dyb smerte. Efter så voldsomme dage med så meget forfærdelig tortur, blod og knuste knogler, smerte og død, så kan Thomas ikke bare tilslutte sig håbet sådan uden videre. Men han spørger i stedet, kan der komme liv ud af noget, der er så dødt? Kan der komme liv ud af noget, der er så dødt? Er det muligt? Thomas har set så meget forfærdeligt, at han stiller spørgsmål til, hvordan han dog nogensinde kan tro på, at der kan komme noget godt ud af det. At der kan komme liv ud af døden. At der kan opstå håb efter så stort håbløshed og så dybt et mørke. Thomas han tror Jesus, for han har fulgt Jesus, og han har set ham gøre en masse helbredelser, set døde blive vakt til live, mirakler, alt muligt. Men Thomas han så Jesus dø, og han blev ramt af tvivl, af dyb sorg, af håbløshed, sorgen over den død, og had og ondskab og smerte og ødelæggelse, som han har set og overværet og været helt tæt på. Og ved hvad den sorg, ser jeg også så meget til stede i vores verden i dag. I mig. Den håbløshed kan virkelig overvælde mig. Sorg over, at der bare er så utrolig meget smerte og ødelæggelse og ondskab. Så mange steder omkring os. Og hvad skal vi gøre med den? Thomas siger, jeg må se hans ar. Han vil se arne på den levende Kristus, før han tror, at der kan komme liv ud af så meget død. Og man bare sige, jeg identificerer mig med Thomas. Jeg er ikke bange for at være Thomas mere. For jeg har opdaget det fine ved Thomas. Det er ikke fordi han har fattet det hele, men han er ærlig. Han tager ikke de andres lette svar for gode varer. Han er oprørt, og med god grund. Thomas er desperat efter en Gud, som er nærværende midt i død og smerte, som bringer liv til, hvad der ellers er dødt, håb midt i håbløsheden. Det er det, Thomas har brug for at se. Han bliver kaldt tvivleren, ikke? Men det han råber ud og klynger sig netop til, ikke tvivl, men faktisk til troen og til håbet. Kan der virkelig komme liv ud af noget så dødt? Er der overhovedet mulighed for at håbe på noget? Og ærligt talt, det spørgsmål kan jeg virkelig også godt tælle mig til. Jeg ser det spørgsmål blive stillet så mange steder i vores verden, som er så befængt med død. Og jeg har lyst til at råbe, vis mig, at der er liv midt i døden, Jesus. Vis mig det håb. Og ved I, hvad Jesus' respons der er? På det her billede, så virker det til, at Jesus kommer ind blandt disciplene og siger til Thomas, så er jeg her, Thomas. Man kan sådan fornemme, hvordan han vil sige, hey, jeg er lige blevet korsfæstet, ikke? Jeg er gået i døden for dig, og så tillader du dig at tvivle på mig. Efter alt, hvad jeg har gjort for dig. Nu skal jeg lige vise dig, hvor skabet står, Thomas. Jeg skal love dig for, at du kan få lov til at lige mærke ind i min sorg. Er det ikke sådan, det er portrætteret der? Topirriteret, sådan fornærmet Jesus, der bare er utilfreds og skuffet over Thomas, ikke? Men helt ærligt, det er så forfejlet. Jeg tror til gengæld, det har været sådan her. Ja, det her det er et billede af maleren
Caravaggio, som er malet i 1600-tallet. Stemningen på det her billede er fuldstændig anderledes. Det står i stærende kontrast til det, som Carl Bloch har malet. Her kommer Jesus Thomas helt i møde. Det er som om Jesus siger, jeg er her nu, Thomas, og jeg har hørt dine bønner, dine længsler. Jesus har hørt Thomas. Han har hørt ham sige, jeg vil gerne se hans navlemærker i hans hænder. Jeg vil stikke fingrene i dem. Jeg vil stikke hånden i hans side. Jeg vil se, og jeg vil røre med mine fingre og mine hænder. Og Jesus han responderer på alle tre. Ræk din finger frem. Her er mine hænder med mine navlemærker. Ræk din hånd frem og stik den i min side. Jesus har hørt Thomas' inderste ønsker og råb. Han forstår Thomas' længsel efter at kunne tro. Og det er ikke på en aggressiv måde. Det er ikke sådan, tag den, Thomas. Nu får du lige det, du bad om. Punkt for punkt for punkt, vel? Nej, det er på sådan en intim og nådefuld måde, han svarer ham. Punkt for punkt for punkt. Det er smukt, og det er roligt. Jeg får lov til at røre ved nogens ar eller sorg, ikke? Det er ekstremt intimt og ømt og fint. Jeg har selv sådan et ret stort ar fra mit kejsersnit, da min ældste datter ikke kunne blive forløst på andre måder. Og det er en stor del af min og Vegas historie. Og når hun får lov til at røre ved det ar, så er det virkelig noget, der er fint og sårbart. Det er et ar, som fortæller en historie. Vores historie. En lidelseshistorie, om man vil. Og når Jesus han går helt tæt på, her på billedet, læner han sig nærmest ind mod ham. De rører hinanden. Jesus fører Thomas' hånd. Det er som om Jesus siger, Thomas, du er jo min elskede, og jeg har hørt din råb, din sorg og din smerte. I get it. Og jeg er her, og jeg vil gerne vise dig det hele. Giv dig svar på al din sorg, din uro og din smerte. Og svaret er mig selv. Svaret på spørgsmålet, svaret på Thomas' tvivl på, om der kan komme liv ud af døden, der er svaret Kristus selv. Svaret på sorgen er Kristus selv. Der er ikke en masse begrundelser, der er ikke en masse hurtige svar eller floskler, teoretisering, men det er Kristus selv i kød og blod, der er svaret. Thomas får lov til at se Jesus, at mærke ham, mærke det liv, der er i det, der virkelig er dødt og grimt og forfærdeligt, og så smertefuldt. Han får lov til at mærke Jesu krop, hans ånde, hans liv, helt inde i sårene, ikke? I det, der var helt dødt. Man kan jo nærmest se her på billedet, ikke? Hvordan fingeren er sådan inde i kroppen, ikke? På Jesus. Og jeg har noget med blod. Jeg skal sådan helst ikke tænke for meget over det der med blod, der pumper og fingre inde i det. Og så besvimer jeg bare. Men udover det, så synes jeg, det er virkelig smukt. Det er helt utroligt smukt, ikke? Jesus siger, at du må mærke det allermest intime sted, hvor jeg er blevet mærket af døden, men har vundet over den. Og du må mærke det. Selvfølgelig må du se det her. Du troede, du kunne stole på mig, Thomas, og det kan du. Du kan tro på, at jeg har overvundet døden, for det kunne jeg. Jeg har båret døden for dig. Al smerte, ulykke og død har jeg taget på mig. Jeg har sikret dit liv, så der kommer liv ud af død. Du kan have håb. Håb i mig. Og prøv lige at tænke på, hvis vi som kirke, hvis vi som kristne, kunne være til stede med folk i deres smerte og død på samme måde, som Jesus er det med Thomas lige her. Tænk, hvis vi kunne genkende den skepsis og vrede, som vi ser så mange steder, også i kirken, som sorgfulde spørgsmål, der søger svar. Som tvivl, der søger tro. Som håbløshed, der søger håb. Ægte håb. Vi må og skal simpelthen kunne rumme og forstå den smerte, den tvivl og den håbløshed, som er så meget omkring os, hvis vi som kirke
skal være relevante. Den er også i os, ikke? Hvis vi vil kalde os Jesu efterfølgere. For der er alt for meget overfladisk, næsten herlighedsteologisk kristendom, som gerne vil undertrykke tvivlen og håbløsheden, smerten og døden i håb om, at den sådan bare går lidt væk, ikke? Hvis vi ikke snakker så meget om den. Eller hvis vi proklamerer noget mere, eller gør noget mere, eller tror noget mere, ikke? Og i det paradigme, så kan vi reelt kun skamme os, hvis vi er ramt af sorg, hvis vi er ramt af tvivl eller håbløshed. Men det er ikke evangeliet. Det er ikke de gode nyheder, som Jesus kommer med. For smerten vil ramme os. Det siger Jesus. I vil møde trængsler. I Johannes 16:33, der siger han sådan her. Sådan har jeg talt til jer, for at I skal have fred i mig. I verden har I trængsler, men vær frimodige. Jeg har overvundet verden. Og prøv at høre, jeg ved godt, det er urovækkende og ubehageligt at blive mødt af skeptikere og spørgsmål, lytte til dem, der er ramt af håbløshed, eller står midt i en krise, ramt af smerte eller død. Det er vi bare ikke særlig gode til, vel? Det er så ubekvemt. Og alt for ofte så kommer vi til at undgå de folk, eller vi giver os til at forklare et eller andet teoretisk om lidelsens problem, eller sådan et eller andet, eller søger lige at finde en positiv vinkel, en silver lining i deres lidelse, ikke? Fordi vi ikke rigtig helt kan overskue den elendighed, som vi er vidne til. Men tænk, hvis vi i stedet for kunne være som Kristus. Begynde det hele med at sige, fred være med dig. Aldrig aggressivt, aldrig hånende eller irriteret, men som den, som viser, at der er liv i sårene. Hvor vi har en teologi for smerte og lidelse, en praksis for klagesang, for at sætte ord på smerte og lidelse, over for Gud og over for andre. Hvor vi lader Jesus komme helt tæt på, så hans sorg møder vores sorg, og inviterer andre ind i den praksis. Så er der håb. Det sidste Jesus siger, som man også godt kunne tage som sådan lidt en sviner til Thomas, det er den her. Du tror, fordi du har set mig. Salige er de, der ikke har set og dog tror. Men faktisk, så er det her Jesus nådefulde svar til os. For ærligt talt, ikke? Jeg ved ikke, hvordan I har det, men jeg synes, det kan være rimelig nedslående, at Thomas, han fik lov til at røre Jesu krop, ikke? Alle os, der ikke får lov til at røre ved de sår, vi må jo bare æde, at den mulighed fik vi så ikke, vel? Men den her sidste sætning, den er faktisk til os. Til os, der ikke står der og kan mærke sårene. Den her sætning er adresseret til os, som ikke får samme mulighed til at mærke Jesus sorg på den der helt fysiske måde. For det gad jeg egentlig godt. Men det gode er, at der er noget til os. Der er velsignelse i troen, uden bevis. Til os, der er noget til os. Vi er velsignet. Du er velsignet. Du er salig. Du er ikke holdt udenfor, bare fordi du ikke har set og mærket. Du skal ikke skamme dig, fordi du har spørgsmål. Eller måske bare kan mærke sorgen og døden mere virkeligt, end du har mærket Kristus. Jeg synes, det er helt utroligt omsorgsfuldt af Jesus. Midt i vores tvivl og håbløshed og spørgsmål, der er vi også salige. Der er vi også velsignet. De sidste ord her er ikke en kritik af Thomas, men en trøst til os. Alle os, som står og kigger Thomas lidt over skulderen og tænker, jeg vil også gerne se og røre, ikke? Den her sætning er til os. I er ikke udeladt. Der er plads til jer. Der er velsignelse til jer. Og faktisk helt til sidst, ikke, så slutter forfatteren Johannes teksten af med de her sætninger. Jesus gjorde også mange andre tegn, som hans disciple så. Dem er der ikke skrevet om i denne bog. Men dette er skrevet for, at I skal have tro, at Jesus er Kristus, Guds søn, og for at I, når I tror, skal have liv
i hans navn. Det er skrevet, så du kan tro. Dette er skrevet, så du kan have adgang til Jesus, have liv, som de havde. Er det ikke smukt? Jesus svar til Thomas, det er ham selv. Og han svarer os med ham selv. Jesus siger til os, du har mange spørgsmål. Dem hører jeg. Jeg inviterer dig ind til mig. Jeg har lidt og gået i døden for dig. Jeg har sikret dig liv. Jeg er liv, og midt i død og smerte. Der er håb i mig, og du har fuld adgang til mig. Det gælder os alle. Alle, der læser det her. Og det er altså os. Det står der. Er det ikke opmuntrende? Jeg er gået fra ikke at ville være Thomas, til at identificere mig med Thomas, og til at have lyst til at blive som Thomas. Jeg er gået fra at have håb på en studentervogn, men primært i mig selv og i min omverden, til at have håb i ham, til at have håb i Kristus. Ikke et håb, som forudsætter et nemt liv og fremgang, men et håb, som dukker op midt i mørket, midt i vores brudte verden, midt i min brudte verden, hvor Jesus selv møder mig midt i det svære, midt i smerten, hvor mine sorg ikke er nogen, der skal gemmes væk, men tværtimod nogen, der kan møde Jesus sorg. Jeg har lyst til at slutte af med at bede for os, og kunne ikke alle sammen have lyst til at rejse jer? Jeg har lyst til at bede for dem af os, som kæmper med at have håb, som synes, det er svært lige at gribe, og ser på vores omstændigheder og bliver overvældet, og har brug for at se Kristus, brug for at mærke, at han er hos os i det, der er svært. Og i Aarhus Vineyard plejer vi at gøre det sådan, at man kan række hånden op, eller lægge hånden på hjertet, hvis man gerne vil være med i den her bøn. Og vi kunne også bare stille lidt op, for nu er vi på camp, og det er et trygt og godt sted her. Så hvis man nu gerne vil bes for, at der bare er dem, der står lige rundt om dig, så kan man bare lige række en hånd op. Og så er der nogen, der lægger en hånd på din skulder, og beder med det, som du bærer i hjertet. Kan vi gøre det sådan? Og hvis man bare lige har lyst til at stå selv, og ikke lige få hænder på ryggen, så kan man også bare lukke øjnene og være med i bønnen. Ja. Så Jesus, kom og mød os. Kom og mød os i dag med dig. Kristus, vi har sådan brug for, at du bryder ind i vores mørke. At du bryder ind i vores sorg og smerte. Kom og vis dig os. Kom og mød os. Vi takker dig, fordi at vi får lov til bare at tage imod. Fordi vi ikke behøver at skamme os, eller gøre mere, eller stampe håb op af jorden, hvor der ikke er der. Men vi kan læne os ind mod dig. Mærk dig. Hjælp os til at finde det håb, som vi kan have i dig. Ikke i et nemt liv, eller i en verdensorden, men i dig. Bær sådan om, at du må komme og give os fred nu. Mød os i vores håbløshed. Mød os i vores sorgfulde råb om at have brug for en Gud, der er nærværende midt i det hele. Hjælp os til at være ærlige med vores sorg. Kom, Jesus. Kom med din nåde til os. Tak fordi vi ikke behøver at gemme vores sorg væk. Vi kan få lov til at lade det møde dine sorg.
Kom og gør det, du gør. Jeg tror bare, vi vil gøre det sådan, at man kan blive stående. Hvis man tænker, hey, jeg har ikke lige, jeg vil gerne lige have en berøring her. Jeg vil gerne lige være her, så bare blive stående. Og så må alle jer andre også meget gerne bare liste ud. Der er kaffe, der er hygge og gode snakke. Og så vil vi bare lige blive her og bare lige stå i Guds nærvær. Og lige se af ham.